På sin vej hjem til København møder Mikkel Thøgersen Otte Iversen og en flok tyske soldater på Servitzens Kro. I København bor Mikkel med sin bofælle Aage Gabriel, som er stræbsom og determineret studerende, som står i kontrast til Mikkel, som ikke rigtig kan finde sin vej i livet. Mikkels flyvskhed og beslutsomhed resulterer i, at Mikkel bliver smidt ud af universitetet. Det er i København, at Mikkel for første gang træffer kongesøn Christian. Otto Iversen forfører den jødiske kvinde Susanna, som Mikkel Thøgersen altid har været forelsket i. Susanna kommer i gabestok som straf, og dette gør Mikkel rasende på Otte. Mikkel vil hævne sig. Mikkel rider tilbage til sin hjemegn, hvor hans far smeden Thøger bor. Mikkel er opsat på at få hævn, og under en sejltur med Otto Iversens kone, Annemette, voldtager han hende. Axel kommer til bispegården, hvor Mikkel arbejder for bispen Jens Andersen. Her kommer Axel med et brev til bispen, og efter brevet er læst, sender Jens Andersen Axel og Mikkel tilbage til Jylland med en ny besked. Da de kommer til stedet, hvor brevet skal afleveres, går det op for Mikkel, at brevet tilhører Otto Iversen. Under deres kort visit hos Otte fortæller Axel om et hebraisk skattekort, som han har fået foræret af jøden Mendel Speyer. Otte opdager her, at Axel er hans søn, og resultatet af hans adfærd med Susanna mange år tidligere. Ottes og Axels relation til hinanden går dog aldrig op for Axel selv, da Otte vælger at holde denne information hemmelig. For bispen Jens Andersen, som har rejst med Christian II til Stockholm, hvor der er krig. I Stockholm møder man endnu en gang Axel, som er draget til Sverige for at kæmpe for hans fædreland som soldat. Da kongen overtager Stockholm, bliver der holdt mange fester på slottet. Her møder Axel og Mikkel igen hinanden. Mikkel er vagt på slottet, og Axel deltager i festlighederne. Axel forelsker sig i Sigrid og forsøger gentagne gange at få hendes gunst. Med al den gode stemning ophører, da Mikkel bliver syg, og da kongen vælger han at henrette mange af de svenske adelige på grund af, at han frygter, at de vil forsøge at gøre oprør eller på en anden måde tage magten tilbage fra kongen. Disse mange henrettelser blev kendt som det Stockholmske blodbad. Axel og skøen Lucie ser på fra deres taglejlighed, mens de mange svenske adelsmænd bliver halshugget på torvet. En mand, formodentlig en adelig, forsøger at gemme sig på Axels værelse, men han bliver fundet. Da Lucie tager afsted næste dag, stjæler hun Axels halskæde med skattekortet. Mikkel ligger nu nærmest på sin dødsleje, og Axel besøger ham. Da Mikkel spørger ham, om han skal oversætte Axels skattekort, nægter Axel, fordi han mener, at Mikkel nok skal komme sig. På grund af dette bliver Mikkel rasende og får styrken til at blive rask. Axel bliver endelig trolovet med Sigrid, men dagen efter Axels bryllup er Axel ude at ride. Da bestemmer han sig for at tage til Danmark, fordi han savner Kirsten. Så rider han hjem uden at skænke en tanke til sin nye hustru. Axel skyder genvej gennem skoven og farer heldigvis vild og møder den smukke Magdalene og hendes far Kesse. Kesse er skovhugger, og han bliver hos dem begge to hen over vinteren. Og da det bliver sommer, tager han igen afsted uden et ord til dem, som han efterlader. Mikkel Thøgersen er på rejse i Jylland for kongen, da han hører rygter om, at der er et stort gilde, som vil vare 2 dage, og det er hans gamle krigskammerat Axel, som er vært. Han erfarer, at Axel skal giftes med Inger, altså Mikkels datter. Da Mikkel møder Axel ved hans gilde, beslutter de at mødes næste dag på en kro. Mikkel er ikke glad for at se Axel, fordi han havde fornærmet ham en gang i Stockholm. Da de er alene næste dag, hugger Mikkel Axels knæ med sit sværd. Axel dør senere af infektionssygdommen. Kongen er holdt indespærret i Sønderborg af herremændene, og bønderne vil have ham ud. En dag brød oprøret ud, og bønderne angreb herremændene. I Mikkels fødeby var Otto Iversen en af herremændene. Bønderne er klar i flertal i det første slag, og på Otto Iversens gård bliver ham og hele hans familie slagtet. Mikkel, som ikke deltager i krigen, går forbi hans gård efter slaget er slut. Han spørger, hvor de har gjort af ligene. Han finder dem og observerer, at Otto Iversen ligger død sammen med sin søn og Stefan.
det vil sige Anne Mettes mand. Lige inden Mikkel drager til Jerusalem, begynder kongen at miste magten. Der var begyndt at komme oprør, fordi borgerne ikke syntes om deres konge. Kongen havde derfor søgt forlig med sin farbror, som også efterstræbte riget. Den 10. februar 1523 opgav han sig. Han sejlede fra Jylland til øerne, som stadig ikke havde svigtet ham. Men da de kommer til Jylland igen, fortryder kongen og beder dem sejle til Fyn igen. Næste dag vil kongen igen til Jylland, men han ender igen med at vende om og sejle til Fyn. Han rejser mod Jylland mange gange, men det ender med, at han til sidst bliver på Fyn. Denne vil afsætte kongen efter det stockholmske blodbad. Kongen kan ikke beslutte sig om han skal prøve at overtage jyderne til at kunne lide, eller om han skal tage hans ret med magt. Efter et spring i tid møder man Ide og Jakob Spillemann. Ide, som er Inger og Axel datter, er sammen med Jakob Spillemann, der vandrer rundt i Danmark og spiller musik. Der starter deres tur i Jylland, hvor de først drager nordpå, og derefter rejser over Kattegat og hen til Helsingør for at udøve deres musikalske evner. I Helsingør finder de ud af, at Axel er Mikkel og Susannes barn. De vandrede altså om i landet i 7 år. På et tidspunkt beslutter de sig for at prøve at finde Ides bedstefar Mikkel. I det Jakob og Ide ankommer hos kongen, tager Mikkel afsted til Lübeck. Mikkel tager afsted til Lübeck til Zacharias for at besvare spørgsmålet om det heliocentriske eller geocentriske verdensbillede. Her møder man kongens uægte søn, Carolus, som har en fjernet hovedskab. Mikkel bliver syg, får feber dagen efter og ender med at afsløre, at Zacharias gemmer på Carolus. Dette resulterer i, at Zacharias og Carolus bliver brændt på bålet. Til slut tager Mikkel hjem og møder Ide. Han er ikke specielt interesseret i Ide. Efter et stykke tid dør både Mikkel og Jakob Spillemann.